til den kraftige side, men følget har nogle stærke og velstillede lemmer, og følget her har også en god bevægelse i galop, dog er den i dag vist lidt spændt. Men jeg kan sige, at tilgift, selvom det jo nok er et springbetonet følge, så har den faktisk også en særdeles god trav og god knæ-tagesaktion. Så tak for fremstillingen her til dette første hold. I ring 2 har vi fået katalog nummer 48. Det er Flora Danica, et hoppefølge, som er født den 24. maj. Hun er oprettet af og ejet af Anna Aulbjerg i Engsvang. Hendes far er fuldbudting Flying Back. Mor er DS-hoppet Lille Markens Akita. Morfar er elitehængsten Blue Horse Overlov. Og mormors far er fuldbudting Kravit. I ring 1 siger vi velkommen til Fusagers Forlas, et hoppefølge, født den 1.4. Følget er ejet og oprettet af Trine Poulsen og Henrik K. Petersen i Viborg. Hun er efter Favorit Ask. Mor er Fusagers Hazel, en RDH-hoppe. Morfar er Heartbeat. Mormors far er fuldbudshængsten Mass Media. Hun er født den 9.5.2011. Hun er ejet og opdrættet af Flemming Pape i Viborg. Hun er efter Favorit Ask. Mor er DH-hoppen Cora. Morfar er Colando. Mormors far er Lavallo. I ring 2 har vi fået katalog nummer 49. Det er Felicity Rose, hoppefølge, som er født den 18. juni. Hun er ejet af og oprettet af Tanja Aulbjerg i Engsvang. Hendes far er fuldbudshængsten Flying Back. Mor er DH-hoppe Rosa Mundtag. Morfar er Rosen Cavalier, og mormors far er Cavalier.
I ring 1 har vi katalog nummer 9, hoppefølget Fantasy N, født den 26.5. Hun er ejet og oprettet af Maria Pedersen i Ikast, og efter Favoritas. Mor er RDH-hoppen Colibri N, morfar Carano, mormors far Salmeco. Bluehorse Romantik og mormors far Elitevilsen Vagronør. Det andet følge er katalog nummer 48, Flora Danica. Vi krydser. Hoppefølge, født den 24.6. Hun er ejet af og oprettet af Tanja Afbjerg Elefang. Hendes far er fuldbesøgelsen Flying Fact. Mor er DS-hoppe Lille Martin Bakita. Morfar er Elitevilsen Bluehorse Rummelok. Mormors far er ligeledes fuldbesøgelsen Stravinsky. Det sidste følge er katalog nummer 49, Felicity Rose. Hoppefølge, ejet og oprettet af Tanja Afbjerg Elefang. Far er igen Flying Back, fuldbetænkt. Mor Rosa Munde, VH-hoppe. Morfar er Rosen Cavalier, og mormors far er Diamantino. Og i ring 1 er dommerne ved at gøre klar til karakteristik af det andet hold, der følges til obligatoriske bedøvelse. I holdet er nummer 7, Husagers Borles, ejet opdrettet af Trine Poulsen og Henrik K. Pedersen. Et følge efter Favoritas, morfar Heartbeat, der er katalog nummer 8. Et hoppefølge, Favi FP, ejet oprettet af Flemming Pape i Viborg, følget efter Favoritas, morfar Forlander, der er katalog nummer 9, Fantasy N. Et hoppefølge, ejet oprettet af Maria Pedersen i Ikast, følget efter Favorit Ask, morfar er Carano. Men det betyder, at de kan lave en tilbudspil, så vi gå ind og se, den ser den mange afser højst. Ja, det er selvfølgelig. Det er Jakob Koch og Susanne Nielsen på Holden. Faren er quarterback, og morfaren det er Bluehorse, som selvfølgelig synes, at det er særdeles god type. Det er et ædelt og markeret føl med feminint udtryk. Der er kun jævnt før lemmer til lidt kortere lår, og så er følget ikke helt rettet op i sine hasser endnu, så det gør, at de er lidt vinklet. Vi satser på, at det kommer. Men vi har set en elastisk og meget rummelig travbevægelse, og vi har også set en særdeles god strik, men vi kunne godt ønske os en lidt bedre galop. Det var meget spændt, så det var måske lidt svært at vurdere. Tak for fremstillingen.